Sebastian, det bliver et nederlag på 5-2 hjemme mod Aalborg her til aften. Hvad tænker du om jeres præstation? Den er sgu svær at sætte ord på lige nu. Jeg er skuffet. Jeg synes, kampen bølger frem og tilbage i Aalborg. Det er et rigtig godt hold, som jeg egentlig synes, vi holder sådan relativt godt styr på i egen zone. Holder den på ydersiden, og så får vi selv et par fine chancer inden for en mål. Set over 60 minutter, synes jeg, det er en godkendt indsats, hvor Aalborg lige har lidt mere kvalitet og lidt mere held i sprøjten til sidst, så jeg er skuffet. Jeg synes godt, at den kamp her kunne have gået begge veje. I går jo til pause efter første periode med en 2-0-føring. Så står der 2-2 efter anden periode, og i tredje periode der bliver så lukket 3 mål ind til Aalborg. Hvad er det, der går galt? Det er jo svært at sige. Altså, de får to ret nemme mål i anden periode, hvor jeg egentlig synes, at vi prøver. Jeg synes egentlig, at vi spiller meget godt i anden periode og holder dem på ydersiden. Og lægger og smider os i skud og gør alt det rigtige, og så er det sådan to træls nemme mål, de får. Det rammer os sgu lidt på selvtilliden. Men jeg synes også, at vi kommer ud til tredje periode med ret god gejst og klar til at vinde kampen. Og så ja, lidt held i sprøjten, skud op fra blå linje, som sejler ind. Dem havde vi også nogle stykker af, som ikke går ind. Ja, det er mange forskellige småting, som gør, at resultatet blev, hvad det gjorde i dag. Nederlaget, det betyder jo også, at I ikke kommer til Final Four. Hvad tænker du om det? Jeg er ked af det. Jeg er rigtig ked af det på specielt vores fans vegne. Og med tanke på den måde, vi startede ud på med 6 sejre i streg, hvor det hele bare kørte. Grunden til, at vi ikke når med, det er på grund af den der periode på en 6-8 kampe, hvor vi simpelthen bare ikke spiller godt nok. Jeg synes, vi er begyndt at spille bedre igen. At spille som et hold, gør de rigtige ting, men det kommer for sent. Jeg er ked af det på holdets vegne og på fansens vegne og på organisationens vegne, at vi ikke når det. Jeg synes, det er svært at sige, om vi har fortjent det eller ej, men det havde jeg yndet vores fans bedre. Nu nævner du det jo selv. I starter egentlig sæsonen med 6 sejre i træk og med rigtig godt spil. Så er der en del kampe derefter, hvor det ikke går så godt, og det svinger meget op og ned. Hvordan får I vendt det her nu og bare kigger fremad? Jamen, jeg synes egentlig, at vi har spillet okay de sidste par uger. Vi møder nogle gode hold. Mangler lidt held her og der. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal bygge videre på det, som vi har gjort, og som det, vi har snakket om. Vi spiller ret simpelt lige nu. Arbejder stenhårdt, kører på, i stedet for at være lidt for statisk og lidt for taktisk. Så jeg synes, det passer også lidt bedre, at der er kommet lidt gang i skøjterne på os, og lidt flere taklinger og lidt flere. Og så har vi fået nogle skadede spillere tilbage, som også har hjulpet os lidt 4 kæder og ruller på. Tof program lige nu, men alt i alt, så synes jeg, det er begyndt at gå den rigtige vej igen, så vi skal bare gå på fortsat. Det er en lang sæson, det her, og det er slutspillet, det gælder heldigvis, så det er der, vi skal finde topform frem. Jeg synes, det begynder at blive bedre. Og så møder I jo Aalborg igen på onsdag. Er der noget for kamp i dag, I kan tage med og bruge? Ja, selvfølgelig er det. Der er noget for hver kamp. Og jeg synes, at den måde, vi spiller på i dele af kampen, hvor vi egentlig har godt fat i dem i offensiv zone, fordi at vi kører på, vi får den dybt, vi kører på deres bakker, vores bakker, de kører også med op og hjælper til for at holde pucken i offensiv zone. Jeg synes, der er mange gode ting, og så den måde, vi holder dem på ydersiden på i egen zone. Aalborg er et godt hold, de skal nok få nogle chancer, men jeg synes, der er mange ting fra i dag, som vi kan bygge videre på.